Hallo? Er det dig, der er Christian? Ja, det er det. Jeg er bartender nede på poppen. Der sidder en, der gerne vil tale med dig. Nå. Hun hedder Anna. Skal jeg sige, du kommer ned? Altså, bror, jeg tror, du har fået forkert nummer. Jeg kender ikke nogen, der hedder Anna. Jamen, hun har bare stukket mig en seddel, om jeg vil ringe dig op. Jeg har aldrig set hende før. Jamen, jeg kender ikke. Der står Christian, og så dit nummer. Jeg er Anna. Mød mig på Vitus Berings Pop. Det handler om Johanne. Kommer du? Altså, ved du hvad, det passer mig virkelig dårligt nu. Jeg er på vej til en begravelse. Det er hende, den unge pige, ikke? Kendte du hende? Min mand har lige forladt mig, gået bort. Han døde af skørebu på en øde ø. Det er 266 år siden, men det føles som i går, forstår du, hvad jeg siger? Der er et brev. Jeg ved ikke, hvad der står i det. Jeg kan ikke huske det, det flimrer for øjnene af mig. Men jeg ved bare, at der bliver nævnt noget om et land i det brev. Det land. Gamma hedder det. Han var der. Min mand var i Gamma. Du skal finde det brev, Christian. Forstår du, hvad jeg siger? Du skal finde det og læse det. Johanne? Hvad laver du? Vi har let i hele byen. Far, han er ved at tude. Det var du længe om. Hvad? At finde mig. Det er mig, der er skatten. Surprise! Det er en skattejagt. Selvfølgelig. Johanne har planlagt det hele i detaljer og fået Anna til at udføre det. Gåderne, sporene og... Pengemuseet. Jeg skal ind på Pengemuseet. Det er nær havet. En nøgle. Til en bankboks, selvfølgelig. Johanne arbejdede der, og hun havde en bankboks. Bankboks nummer 327. Det er det, hun mener. Højt elskede Anna. Inden vi strandede på denne her gudsforladte ø, så jeg det selv med mine egne øjne. Ja, Anna. Gamma. Vi var nær ved at opgive. Vi havde jo tidligere sejlet forgæves. Og selv var jeg efterhånden overbevist om, at Gamma var en drøm. Et fantasirige, men så skete det. En tidlig aften. Jeg var alene på dækket, og pludselig så jeg land. Jeg var helt sikker, Anna. Jeg kunne mærke det. Det var Gamma. Ja, Christian, det er mig, der sidder inde i receptionen. Nå, okay. Ja, jeg kan se dig på overvågningskamera. Hvorfor har I min søsters brev? Ved du, hvor resten er? Altså, der må der være mere. Det stopper midt i en sætning. Christian, det brev er en gimmick. Gjorde hun rent andre steder? I et af værkstederne, eller? Vi har været alle steder. Der er ikke noget at komme efter. Ved du noget om en radio? Altså, har Johanne nogensinde nævnt en radio? Ja, hun var helt vild med en gammel arena-radio. Hvor står den henne? Jeg tror, den er oppe i 1950'erne. Jeg har ikke fået den hentet siden. 1950'erne? Ja, det er en af arbejderboligerne. Gå med i lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Du kommer til at tale med mig en gang til, hvis du klarer det her. Og hvis du ikke klarer det, kommer du til at tale med mig resten af dit liv. Hvad er det? Jeg kan ikke få det op. Det sidder fast. Det er glimtet ligesom... Jeg tror, det er sølv. Hej Christian. Hej Johanne. Du nåede det lige. Begravelsen begynder nu. Men du skal ikke gå derind, Christian. Du skal ikke gå ind i kirken. Jo, det skal jeg. Jeg skal se dig. Men jeg er jo lige her. Min far har brevet. Jeg skal have Gamma-brevet. Jeg er Gamma. Du er Gamma. Og sammen er vi Gamma. Selvfølgelig. Men du skal ikke gå ind til begravelsen. Det er så sørgeligt. Og de spiller ikke engang mit yndlingsnummer.